Jeg tror, skateboarding er en aktivitet, som når man går i gang med den, så bliver man utrolig grebet af den. Og i det, man bliver så grebet af det, jamen, så er det sådan set det eneste, man har lyst til at lave. Det svarer måske lidt til en, der er afhængig af et eller andet stof. På samme måde bliver man afhængig af at køre på sit skateboard, og man vil lære nye tricks, og man vil udvikle sig. Måden, det føles på, er utrolig fed og utrolig rewarding for en selv. Altså, det er utrolig, en utrolig belønnende fornemmelse at gøre noget perfekt. Jeg fangede mig ved sporten. Jeg tror sådan grundlæggende, så var det der med at bare være fri og bare have lov til at gøre tingene på sin egen måde, uden at man skulle møde op til tiden til træning eller noget af den stil. At man bare kunne få lov til at gøre det, når man selv havde lyst, og lige så meget, som man havde lyst. Så var det farligt, og det var hurtigt, der er adrenalin, og det så flot ud, og ja, mærke en personlig udvikling og skubbe sine egne grænser. Prøver ligesom at skubbe sig selv, og ja, nogle gange prøver man på et trick, som man godt ved, måske ikke, det er måske ikke helt perfekt, og alligevel så prøver man at klare den. Men sådan er det at køre på skateboard, man udfordrer sig selv hele tiden, når man tager nogle chancer, og nogle gange så vil man hellere bevise et eller andet over for sig selv, end at være en tøsdreng, og så nogle gange så falder man. Hjernen skal tro på det, for at noget kan lykkes. Og hvis man ikke tror på, at trick lykkes, jamen så kan man lige så godt lade være med at prøve. Så prøv igen. Man bliver ved, fordi man gerne vil, vinde over sig selv. Jo. Det er jo, det er jo en personlig kamp, og det er jo også det, der gør det spændende, og det, som der gør det sjovt. Man får en masse succesoplevelser. Vi er at stå på skateboard, i det at du kæmper for nogle ting, og lige pludselig lykkes det. Og det er nok noget, som man nok kan tage med ud i livet i mange andre situationer også. Det der med, at det er ok at fejle, det er ok, at tingene ikke lykkes første gang, man prøver. Det er ret vigtigt at ture at fejle, og ture at prøve at blive ved med at prøve på noget, og så få gevinsten og mærke lykken af, at noget lykkes til sidst.